Shake the diamonds out my wrist. I'm so obnoxious. I don't fear Tubbs and Crockett. Hej YouTube, velkommen tilbage til min YouTube-profil. Jeg hedder Anton, jeg er din foretrukne destination for anmeldelser af ny musik på den her platform. Og i dag skal vi høre endnu en single til det her kommende Mads-album. I dag hedder den Nattehimlen. Det er jo ikke ret mange dage siden vi fik en single fra Mads Lønningsdag, som jeg egentlig sådan overordnet set rigtig godt kunne lide. Jeg kunne rigtig godt lide det her tema her, den her sådan bagsiden af medaljen, han sådan subtilt ligesom beretter om på den der single der. Desværre var jeg ikke lige så sådan op at køre over produktionen, men jeg synes temaet var rigtig effektivt behandlet på den der måde, hvor det ligesom boblede op igennem teksten på sådan en som ligesom understreger pointen omkring hvordan det kan være at være rapstjerne og samtidig opleve de negative sider af det, eller sådan jagten på rapstjernestatusen. Det tror jeg har forklaret for meget nu, hvad sidste single handlede om. Men nu skal vi høre en ny en, som man lige kommer ud. For god ordens skyld skal jeg lige sige, at jeg har fået tilsendt det her musik, så jeg har det ligesom på forhånd. Så ligesom alle er med på dynamikken her behind the scenes, men det skal selvfølgelig ikke afholde mig fra at sige præcis, hvad jeg synes om den her nye single. Nattehimlen hedder den. Lad os bare motherfucking check den ud, man. Let's go. Har en fod i begge løjer, hvor jeg tror ikke at mit hoved kan vælge lyd. Det var hårdt, nu er det lettere end en tog-tabel. Flyvende 5:00, festen slutter først når jeg er gået. Please ikke tro en mand er kørt af sporet, hvor jeg tager tog. Jeg havde ikke en rød regn, nu er det pludselig homobisk. Nu er det pludselig Michelin, hvor vi kom for kop. Nudler kan ikke spise med spisepinde. Stilet helt dagen lang, stilet helt unød. Faldt er ikke det større billede, hvor man på zoom ud. Yeah. Så larm, jeg kan ikke engang stoppe ind i byen, brænder op i en engangskop. Er det Tue West? Hvordan kunne jeg være så dum? Stimulanser i mit blod gør det gør rundt. Jeg prøver at komme op af min seng. Siger så mange ord og tænk. Jeg har fået slukket så mange. Langsomt synker jeg til bunds. Drømmene, de var kun til låns. Det gør ondt, ja. Det summer i mine fingre, kan ikke sove. Ja. Nattehimlen dækker Mads behov. Fedt! Super fedt nummer, den der var jeg rigtig vild med. Særligt den her produktion, som jeg synes er crazy, minder mig meget om sådan ting, man kan finde fra Ukendt Kunstners seneste album, Dansk Top. Altså den her første halvdel her, sådan, vi har der to-delt nummer her, sådan en Travis Scott-agtig rejse, vi skal ud i her. Men den er todelte størrelse, hvor vi har første halvdel, som lyder ligesom sådan en fusion mellem Dansk Top og Hele Dagen fra det sidste Ukendt album. Men hvor Mads har nogle rigtig skarpe flows, rigtig skarpe bars i første halvdel, meget tydelig hip-hop, braggadocio, men ligesom vi fik på første single Lønningsdag, så er der en meget, meget lige så du ved, høj på rapstjernelivet han er. På første halvdel lige dybt falder han ned, altså højt at flyve, dybt at falde, og på anden halvdel falder han helt ned, og den er sådan meget druggy, meget atmosfærisk anden halvdel, som jeg synes var lige så flot, meget episk, og også rimelig trist, synes jeg det lyder som om at den kære Mads han er, og fucking griner. Jeg er ret sikker på at det er Tue West sample der med, men jeg er ikke helt 100. Det lyder ligesom Tue West, men jeg er ikke helt sikker. Det er også et fedt sted at hente et sample fra. Det kan også være. I må endelig rette mig ned i kommentarsporet, hvis det er helt galt. Den her sang kunne jeg vist bedre lige sådan. Den er mere sådan storartet, synes jeg, end første single Lønningsdag. Den havde jo måske været bedre som lead single, den her, men den fucker jeg rigtig meget med. Nu tænker jeg sådan også bare i, nu har vi kørt hele albumet nu, men nu tænker jeg ligesom i at vi har fået Lønningsdag og den her, og der er noget sammenlignelig sådan dobbelthed, og jeg spekulerer i om Mads, om vi er noget på vej ud noget konceptagtigt album her, hvor Mads ligesom sådan tydeligt fortæller to parallelle historier om rapstjernelivet. Det er sådan lugter lidt af det, men vi kan jo se, vi kan jo vente og se det. Måske er der også en grund til at han er så langt nede der. Jeg skal lige høre det sidste igen der. Det var fandme sygt. Det sommer i mine fingre, kan ikke sove. Synker ned i sumpen, tiden går. Hvis når jeg har brug for mund til mund. Jeg plejer at bruge min hjern. Hvordan kunne jeg være så dum?
Ja, fedt. Den var, nu hørte jeg lige en hel igen der. Den er ret vild, mand. Den er meget storartet. Jeg er ret vild med, hvordan det lyder, det der. Det minder mig igen sådan lidt, det er sådan lidt midt-tierne-agtigt. Sådan, det kunne godt være sådan lidt en produktion, man kunne finde på et album som Barn af Byen, eller sådan også noget ukendt-agtigt, ikke? Det her er noget tidligere ukendt. Jeg kan godt lide de her linjer, og han også har noget med, hvad han siger med, at han vidste, når han har brug for mund til mund. Meget gode sådan der metaforer, der er meget gode måde at beskrive den her sådan desperation på, eller sådan den her sådan, ja, han visner, ikke? Altså, det er jo et stærkt billede på at have det skidt, eller sådan, at lidt forsvinde hen, ikke? Jeg sad i stuen, nu er jeg i det ydre rum, også stærkt god atmosfære der. Langsomt synker jeg til bunds. Det er hårde sager. Jeg kan godt lide teksten der, den er ret fed. Så ja, den her var jeg endnu mere begejstret for end første single, og jeg er mega spændt på det der album der. Det skal nok blive godt, tænker jeg, med nu de smagsprøver, jeg har fået indtil nu, så tænker jeg, at det her det godt kunne blive rigtig, rigtig spændende. Jeg ved ikke, hvem der producerede det, men jeg kan jo gætte. Kunne det være Jan Ole McCoy? Måske. Jeg ved det ikke. Godt, det var vist det, jeg havde for den her omgang. Kunne du lide den her nye Mads-single, Nattehimmel? Kunne du ikke lide den? Hvorfor? Fortæl mig meget gerne om dine tanker nede i kommentarsporet. Kunne du lide videoen? Husk at give den et like. Kunne du ikke lide den? Så giv den et dislike. Og ses meget, meget snart igen til noget mere YouTube-content. Ha' det godt så længe. Peace out.